Du må lave det skarpt. Let's go. Godmorgen, godmorgen. Rasmus får så lige en Snorlax fra P. Den smager lidt af københavnerstang, så alt er jo godt. Vi er lige på vej over for en af de gode sandwiches, som Rasmus fik i går, som hende den gamle Mutti stod og lavede. Så det må vi jo bare have igen alle sammen i dag. Og så er vi ellers klar til en dag fyldt med tog. Nagoya. Der er halvanden time til vores tog kører, så nu skal vi lige finde på noget at lave. Vi må bare lige sætte os et sted, hvor der er noget herkort. Vi har fundet en ventesal, og nu sidder vi og spiller kort. Men vi har ikke noget bord, så vi viser bare hinanden sådan her, hvad det er, vi lægger. Og så lægger vi det på vores egen kuffert, så vi ikke skal sidde og række ind over hele tiden. Det bliver nemlig for meget hejs for japanerne. Vi har også lige lært Henrik at spille røvhul. Det går ikke så godt. Så er vi altså kommet på landet, og det er den her lille sag, der skal køres ud til vores den by, vi skal bo i. Det er meget spændende, det her. Er vi kommet til den her meget smukke by. Har meget stille. Der kommer lige verdens mindste bil i ny og næ. Alle husene er sådan nogle små træhuse, helt traditionelle som det her. Og vi tror, det her er en, vi skal bo, men der er simpelthen fuldstændig lukket. Vi er lige ved at prøve at finde ud af, om der er nogen, der ved, hvordan vi kommer ind. Fordi på Airbnb står der, at vores vært tager imod os. Men her er jo ikke nogen vært. Vi er kommet ind, guys, og det var helt crazy. Det endte med at være rengøringen, der har lukket os ind. Skulle jeg have taget en skjorte på? Rengøringen lukkede os ind, og vi var sådan, det må vi ikke, det her. Fordi at rengøringen prøvede at ringe til hende der, der har det stedet. Og hun tog ikke telefonen. Og så lige pludselig, for vi lagde os jo bare op på vores værelse, og var sådan, vi håber ikke, hun bliver sure på os. Og så kom hun op, og så sagde hun bare, undskyld, undskyld, undskyld. Pointen er, at det hele lykkedes, og nu skal vi rundt og se byen. Vi tusser bare rundt her. Har bare så hyggeligt. Og alt er lukket, men det er det altså ikke alligevel. Man kan godt gå ind i de små butikker, og så sidder der gamle mennesker og kigger på en og fatter ikke et ord. Vi har lige fundet en lille kombini, så vi er lige ved at shoppe snacks til i aften. Selvom den selvfølgelig har åbent 24 timer i døgnet. Så sker der ting her igen. Nogle gange føler jeg lidt, at jeg kun opdaterer, når vi spiser. Men det må I finde jer i. Det er jo ikke dårligt. Her er noget katsu, en lille ris, og en miso, men jeg tror ikke, at miso er noget for mig. Men jeg skal nok smage, jeg lover. Jeg ved ikke, hvad jeg har. Roden der, hvad er det her? Er det noget? Er det den grønne, du har spist, eller den gule? Den gule. Aldrig i mit liv har jeg fået så crispy frugt. Er det daikon, måske? Som man kan fornemme, er vi på vej hjem, og det er altså et helt andet behov for lys, de har i den her by. Jeg har også fået hikke i øvrigt. Vi er jo vant til neonskilte, og jeg ved ikke hvad. Det der, det er vores bedste ven. Det er condition. Det der, det er min fætter. Og mig har jeg mødt. Hvorfor filmer du bare mine fødder? Hvorfor er der så sudsko på? De står jo dernede, så man tager dem på, når man går ind. De kan gøre sådan noget. Vi har fået et værelse, hvor vi ligger meget tæt. Og... Vi ser termometeret. 28 grader. 28 grader. Det er klokken er mørkt udenfor. Det er meget sejt. Det er sådan et Ryukan-agtigt. Godmorgen, godmorgen herfra den gode gamle lille by. Vi er på vej ned til stationen, fordi at turen går tilbage til Nagoya, hvor vi var i går i halvanden time. Nu skal vi derhen igen i dag, fordi at vi skal se... Små wrestling. Ja. Det er til os. Og her sidder vi. Vi har lige købt lidt morgenmad. Jeg skal være.
har slalibør. Vi er kommet frem, og stadionet ligger åbenbart i den her meget cute lille park, hvor der er lidt mad, og der er træer, og der er flot. Vi er simpelthen kommet frem og har fået en lille bås her. Og vifter, for har ikke noget aircon. Og der er ikke kommet så mange endnu, fordi det er jo... han sned! Så du det? Skubber han ikke lige nu. Vi har fået sådan en lille bås her. Det er ret tæt. Men det er godt, vi ikke er fire. Fordi det er lidt sådan et heldags arrangement. Så der kommer flere senere. Fordi at dem, der er oppe at bryde, de bliver dygtigere og dygtigere i løbet af dagen. Så det er først de rigtig gode, der kommer senere. De rigtig store gutter. De rigtig store gutter. Jeg sidder bare og spiser taget ud, og det går bare rigtig godt. Hvad gør ham der med os? Ja, fy for sindssygt. Ej, hvor det lugter. Lige i hovedet. Ej. Ej. Der er forspørgsel fra Lars, så vil Henrik nu fortælle om den mad, han spiser. Vi skal have katfisk angle. Den er ikke lavet af gamle damer. Det er gris og noget, der er friteret og noget sovs. Og det nyeste brød, vi ikke kan få i Danmark. Der er skorpe på den her, så det er ikke en luksukatsu. Luksukatsu? Luksukatsu. Vi har stadig holdt øje med kampene. Men det smager godt. Det smager godt. Ej, genialt. Der er TV. Jeg kan så love jer for, at der er merch i lange baner. Og snacks og øl på køl. Altså, det er så godt. Der er også bamser til de helt store fans. En lille opdatering herfra er, at det er meget hyggeligt faktisk at se. Og der er god stemning. Han bliver lige så stille og roligt fyldt op. Det er ikke de gode, der er startet ind. Altså, de er ikke kommet endnu. Vi glæder os lidt til at se, om vi kan se forskel på de gode og de dårlige. Altså, vi ved jo intet. Men det er meget sjovt at prøve sådan at regne reglerne. Når de begge to har sat hænderne i jorden, så starter kampen. Hold da op! Vi har købt is. Har meget varmt, eller Rasmus og Henrik synes her er tons så varmt. Så det var lige hvad vi trængte til. Der er altså blevet fyldt op her, og folk hæpper, så er det batter. Endo det. Jo, det har min røde. Kom så, Endo. Så er der klar til at give sit liv på andet. Så vidt vi forstår, er det Endo, der stadig står op. Okay. Set sumo. Det var crazy. Er vi positivt overrasket over det? Fordi det er jeg. Det er jeg også. Ja. Det var godt. Hvad med dig, Ras? Det ramte lige, hvor det skulle. Perfekt. Det ville være. Nå, det var godt. Temperaturen var ikke, som jeg havde håbet. Nej. Jeg synes jo, at de manglede for eksempel trummer. De manglede trummer. Og så helt stille, mens de kæmper. Og så når der er en, der vælger sådan. Du. Det ville være fedt. Okay. Bare, det kan altså, I jo tænke bare... over, Nagoya, til næste gang. Der var virkelig god stemning, skal jeg love for. Folk går godt nok op i det. Især franskmændene om bag os. Ja, de var lidt træls. De var bare fulde og råbte. Ja, de var lidt træls. Nå, nu er vi på jagt efter noget mad. Så Lars, du må lige finde dig i, at der kommer et madklip mere. Ja. Her. Og vi ruller. Og vi ruller. Yep. Hallo, Lars. Nej. Ja, du tager mig op. Hej, Lars. Vi skal have mere gris. Som er friteret igen med tyre og gris. Ikke hvidt brød, men hvidt ris. Og så med kajte. Det er en handmade katsu. Så det er lidt en luksusgris. Emma hun har fået billig gris. Og Rasmus har fået billig gris med kartofler og stærk sovs. Grønne kartofler.
orange kartofler. Men det bliver 3.268 cirka. 40 kroner per person. Vi har taget toget fra Nagoya og hele vejen til Enna, hvor vi så venter på vores lille bitte vogn, der skal tage os til vores by. Og den kører altså først, den lille vogn, om en times tid. Så nu har vi lige fundet en lille kombini, hvor vi bare går rundt og kigger på alt, vi overhovedet kan komme til. Fordi at vi gider ikke at sidde på en togstation i en time. Klokken er... Hvad er klokken? 9? 8? 7? 6? Hvad er klokken? 5 i 9. Skal du også have en klokke? Ej. Ja. Vi har lige fået vådservietter af manden i toget. Nå, hvor er han sød. Der er helt optur. Det ville være sødere, hvis han stod på alle de andre stop. Ej, det ville være sødt af ham. Nu er vi endelig kommet hjem i vores varme hytte. Vi støtter lige på vores gode vært, Sonoko-san. Hvis I nogensinde skal til Iwamuta, så book et ophold hos Sonoko, fordi hun er sød. Hun er bare en mus. Vi har lige fået sake af hende. Lokal sake, hvilket jo er så sødt af hende, så nu bliver vi jo nødt til at drikke det. Jeg kan faktisk godt lide sake. Nå, perfekt. Så Henrik kan skal have en masse sake. Og nogle matcha kager, som hun har fået i Kyoto. Hun er bare en mus. Vi runder af. Tak for i dag. Sumo, hurra, det var godt. Farvel. Det var meget en feber hilsen. Farvel.